Nu kan det lyde meget mærkeligt, det jeg siger nu. De tror, jeg er syg i hovedet. Han har været landmand, og han var den 3. generation på slægtsgården, der ejede den, og han har været utrolig tæt knyttet til det derude. Blandt andet var det hans største ønske, at han ville gerne have lov at dø derude. Og så begynder jeg at se sådan jævnligt en grå skygge, der sådan kommer gående. Og det fik han faktisk opfyldt. Men man kan godt, synes jeg samtidig, sådan tro, man ser noget, uden at der er noget. Så det var sådan, men det var ret tit. Og også selvom jeg stod med front imod, kunne jeg se sådan noget grå, der kom. Alt er energi, og det kan være energiaftryk fra nogen, som har levet før i det hus, det gør, at man kan fornemme noget. Og så jeg det så heldigvis sammen med min søn en dag. Og vi vender os om på samme tid i det Holst, som vi kalder ham, kommer gående. Og jeg spørger Kasper efter, hvad han så. Og han så en grå mand. Han var helt stiv i ansigtet. Og så sagde jeg til ham, tak Kasper, så er det ikke mig, der skør i hovedet. Jeg kan se hans profil. Det hele sådan med skaldet og lidt hår og næsefasong og det hele. Det var sådan helt, jeg blev sådan helt, wow. Der er altså et liv efter det her liv. Og han, det er ikke sådan, men jamen jeg ved ikke, jeg tror, der var en ro over Holst. Fordi man vågner ikke at blive bange. Det var bare sådan helt, jamen selvfølgelig skal han da stå i mit soveværelse. I sin tid, der fandt han en kæmpe stor sten på gården, hvor han skrev navnet Sten Mosegård. Og så skrev han forbogstaverne på dine forfædre, som har haft gården, fra hvilket årstal de fik den, og til hvilket årstal de så har solgt den videre til næste generation. Men jeg er egentlig kommet til at tænke på, at din far har jo faktisk lovet at hugge sluttallene ind i stenen derude. Sjælen husker. Den husker. Han var i sorg. Og det var han, fordi hans kone var død en 18-20 år før ham. Holst har haft et barn, der er dødt, eller har mistet et barn, eller et barn, der har været meget syg og været tæt på at dø. Og det har jeg ikke vidst noget om. Ja, det tror jeg jo egentlig aldrig, vi har fortalt jer, men mange har svært ved at give slip. Året før hun blev gravid med mig, der havde hun haft en abort, ved jeg. Og de troede jo så, at det var fordi, hun måske havde taget for hårdt fat med noget hårdt fysisk arbejde. Så min ældste søster, Hanne, hun blev faktisk kaldt hjem og skulle hjælpe mor at være ung pige i huset, mens hun ventede mig for, at det ikke måtte gå galt.